Vi har ikke skuffer og skabe, som vi har her på jorden. I stedet for har vi sådan kasser op. Så snart du ligesom åbner et hjørne af kassen, ikke, så begynder tingene at flyve ud og væk. Så man skal ligesom være meget, meget forsigtig med at åbne. Lige pludselig så er der to eller tre ting, der er fløjet væk. Ikke, og så flyver de ned i de andre moduler, og så skal du så flyve efter dem. Det kan godt være svært. Og det er ikke bare værktøj, der kan smutte væk. Også under måltiderne driller vægtløsheden.